Min chance, den var simpelthen over, men der er nogle heldige personer her i verden, som hvis channel lige er begyndt. Og det er fordi, jeg udnævner tre danske YouTuber til at gøre præcis det samme. Og de valgte er simpelthen Moller. Så er det Tidslinjen. Og så er det min storebror, Hans Peter. Så er det simpelthen nu. Hvad laver du her? Vi skal ud og hoppe i det her vand. Jeg har lagt noget pølse, for det er ingen undskyldning. Ja, så lad os gøre det. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der har vi fået en speciel gæst med, Johannes Madsen. Velkommen til. Jo tak, mand. I dag der skal vi altså lave den her udfordring, fordi som I så i hans video, hvis I ikke har set den, så vil jeg altså foreslå, at I går ind og ser den, før I ser den her. Fordi du udfordrede simpelthen mig til en udfordring, og det var, at jeg skulle hoppe i isvand og være dernede, så længe jeg kunne. Det skal jeg prøve i dag. Jeg tror, det bliver koldt i hvert fald. Jeg tror, det bliver rigtig koldt. Vi skal ud og købe en balje nu. Så kører vi det ud af. Ja, man. Vi har lige Johannes som kameramand, fordi man skal jo ikke køre imens man filmer. Det er i hvert fald ikke særlig smart. Jeg laver sådan en effekt, det er mega episk ud lige nu. Så er vi simpelthen på vej til, at vi skal finde en balje, som vi skal hoppe i. Jeg var dernede i lidt over 12 minutter. Mine hænder, de var totalt ødelagt bagefter. Det er lige med nogle ting, man skal sådan passe lidt på, hvor lang tid man er dernede. Fordi så kan man godt få hypotermin, tror jeg det hedder. Så krydser vi broen. Hvis I er fri derude, så gad vi faktisk godt vide, hvad I laver. Hvad får I tiden til at gå med? Fordi vi har jo fri de her dage her jo. Så jeg skriver det her ned under. Uden så har jeg jo fucking galt. Vi kan også tage sådan der. Det var turen. Nå, første butik. Ja. Stay safe. Det eneste, vi skal gøre, det er bare at købe noget gaffe. Så kan gaffe vi til hele, vejen hele vejen rundt om. Vil du hvad? Er det, vi gør? Jamen, det tænker jeg. Den passer også lige til min størrelse. Prøv at kigge. Det har vel virkelig set dum ud, den her. Det er sådan, at vi får dagene til at gå. Oi. Nice. Okay, så det er Johannes, der skyder. Jeg synes, det er så akavet at flippe sådan i offentligheden. Bare gør det her, der er ikke nogen, der kigger på. Han har et trick her, han laver kraftspring forlæns. Lad os se det. Sådan. Ja, man. Jeg tror, vi har klaret vores mission, fordi prøv at kigge her. Yeah. De er også mega billige. Wow. Jeg tror, vi har fundet den, vi vil købe her, og det er den her. $160. Yes. Vi kan ikke være der. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Vi vil gå hjem nu. Nej, men vi skal ud nu. Jeg har også spillet golf en gang. Så vi ved det. Den kan godt være der. 100 pind. Ja. Jo. Ja, tak. Ja, mand. Det var ikke så svært. Nu kører vi hjem med. Planen er nu, at vi skal have fyldt vand i, og vi har ikke rigtig nogen vandslange, så det vi gør, det er, at vi tager nogle spande med noget koldt vand, og så smider vi her i. Så er det bare gå i gang. Og det skal være koldt. Og det er det også. Det kommer til at tage rigtig lang tid, det her. Ja, det gør det. Så er det jo bare hælde i. Hold da op, nu bliver det varmt vand, jo. Det begynder at ligne noget. Ja, vi er under halvvejs. Halv tomt eller halv fyldt. Jeg vil sige, at det er næsten ikke engang fyldt. Der er altså stadig lang vej. Jeg tror ikke, det er så spændende for jer at se, at vi bare fylder den op. Så vi kommer tilbage, når vi er færdige. Okay, first try. Okay. First try. Ja. Uæ! What? Hvad skete der lige? Jeg ved ikke. Vi er nået dertil, hvor vi ikke rigtig mangler mere. Vi tager en sidste omgang her. Og så er den faktisk ved at være fyldt så meget op, så der ikke skal mere i. Fordi der skal også lige være plads til os selv. Og så også isen selvfølgelig. Vi mangler lige at fylde det sidste i. Og så skal vi have købt noget is. Nej, det er rigeligt med vand, når der kommer is i. Ja. Prøv lige at se dernede, mand. Nej. Hvad? Nej. Hvor er det surrealistisk, at det er en butik, det her? Så fik vi fundet isterninger. Og nu skal vi bare have en masse. De koster ikke noget. 8. Lad os tage 8. Så fylder vi bare på. Det bliver koldt, det her. Det bliver mega episk. Vi skal snart til at få dem ned, alle sammen i baljen, og så skal tidslinjen hoppe i. Fuck. Oh my god. Nej. Åh. Nej, hvor er det sygt. Prøv at se vandet. Ui. Ja, det kommer til at gå rigtig godt.
Hvor er det episk, det her. Det er koldt for hænderne, det her, at holde poserne. Ej, koldt. Så er vi lidt over halvvejs med poserne. Oh my god. 8 poser is, og jeg ved ikke, hvor mange liter vand der er her i. Skriv jeres bedste bud på, hvor mange liter den her spand indeholder af vand. Måske 200? 200, ja. Det ved vi ikke, men i hvert fald, hvis I har et godt bud, skriv ned i kommentarfeltet nedenunder. Ej, hvor er det sindssygt. Okay, så er det sidste pose. Ja, så skal det lige hakkes. Når du er i, så starter timeren. Jeg er helt nede, når jeg faktisk starter. Jeg vil sige, nok sådan her til lagt det. Jeg kommer til at dø. Ej. Helt ned. det er ubehageligt. Okay, jeg starter bare timeren nu. Prøv at tage dybe vejrtrækninger. Prøv helt ned med at overkomme. Nej. Prøv at lade være med at tænke så meget. Bare tage dybe vejrtrækninger og bare fokusere på dit åndedræt. Okay. Ej, det var ellers godt klart. Den er bare helt lammet i din krop. Hvordan har jeg gjort det i 12 minutter? Altså, hvordan? Jamen, er det muligt? Sagen er, at man skal bare lade være med at tænke så meget. Jamen, jeg tænker for meget, jeg kan ikke. Jeg tror også, det er fordi, jeg mediterer sådan lidt til dagligt. Jeg tager ikke så tit kolde bade, som du. Nej, altså. Jamen, det er jo faktisk kold. Rimelig godt klaret alligevel. Okay, jeg tager hovederne nu. Et minut vejer der i. Ja, det er sådan okay. Mange mennesker vil gå op efter 10 sekunder, tror jeg. Ja. Nå, jeg vil lige gå ind og tørre mig. Det gør altså ret ondt, især i fødderne. Jeg kan slet ikke føle dem. Og så også hænderne. Så han havde ret i, hvad han sagde, Johannes, med at det er virkelig slemt for hænderne også. Selve organerne, de skal helst ikke dø, sådan så alt blod fra ens fingerspidser, det forsvinder sådan. Og så kan de bare sådan blive totalt kolde. Jeg var i et minut, og det var nok det koldeste minut nogensinde. Fordi det er meget koldere end at bade på stranden eller noget som helst i den stil. Fordi selvom det er koldt på stranden, så er det altså ikke iskoldt som det her. Men Johannes, han vil give det et forsøg nu. Okay. Så er det altså Johannes' tur. Okay, selvom jeg kun var i et minut, så kan jeg altså stadig mærke det i hele kroppen, at jeg har været i. Men jeg har det også godt. Det kan også være et budskab med den her video. Altså, man skal gøre nogle ting, som måske ikke altid er det fedeste og det sjoveste, men det er rart bagefter. Ja. Det er tit det lette, det bliver svært, og det svære bliver let. Okay, vi har timer på her. Han er klar, ja. Jeg hopper i nu. Og det er fandme koldt, mand. Okay, vi starter. Så sidder han der. Lige de her sekunder nu her, det er faktisk nogle af de slemme i starten. Og så begynder de sådan at blive lidt nemmere. Jamen, det er en lille smule køligt. Det er faktisk mega godt for immunforsvaret, det her. Johannes har nu ramt de 2 minutter og 30 sekunder. Allerede 1,5 minut mere end mig, hvilket er sindssygt. Det er nu her, det snorer virkelig meget fingrene. Nu her, så er vi over det der punkt, hvor at det bliver ved med at blive koldere og koldere. Nu her, så er det bare smertefuldt, og så kan man sådan lære på en eller anden måde at sådan abstrahere fra det. 3 minutter? Ja. 5 minutter er gået nu. Jeg tager lige 6 minutter. Okay, vi nærmer os de 6 minutter, gør vi. Vi er på 6 minutter om 2, 1, nu! Nu er jeg på 6 minutter, og så dykker jeg lige hovedet ned i det. Nej, hvor er det sindssygt. Så går han op nu. Oh, fuck. Crazy. Jesus Christ, jeg er også helt blå her. Var det sygt i hovedet. Jeg er helt blå. Prøv lige at se mine hænder. Ej, nej. Ja, du har været der i 12 minutter. Det er sygt nok. Prøv at se, hvor mange isterninger der er smeltet. I kan se, der er ikke så mange tilbage igen. Hvordan har du det? Shit, man, jeg har det mega dejligt. Men så snart man lige kommer indenfor, så kan man ikke stoppe med at ruste. Det er helt sygt. Er vi Johannes Madsen? Er du klar? Ja, mand. Godt. Ej. Så er det Johannes' tur. Jeg ved ikke, hvad jeg kan lave. Okay, gør du det? Ja, jeg prøver. Overvind frygten. Ja, den præcis. Fuck. Du gjorde det. Lidt. Jeg du gjorde det. Lidt. Ja, jamen, det var godt. Igen. Det var godt. Hvis du roterer lidt mere, så er den der. Ja! Han gjorde det på tredje forsøg. Det har jeg aldrig gjort før. Var det sindssygt? Ej, det var mega underligt, da man landte. Man er vant til, så lander man også på trampolinen. Ej. Så er vi blevet færdige med den her udfordring. Det har været en sjov udfordring sammen med Johannes Madsen. Det var sgu noget af en oplevelse at prøve det, fordi det var noget, jeg aldrig nogensinde havde prøvet før. Det var fedt at få prøvet noget nyt, vil jeg sige i hvert fald. Der vil selvfølgelig også være et link til Johannes' kanal nede i beskrivelsen og op i kortene, hvor I kan hoppe ind og se hans videoer, hvis I gerne vil det. Hvis I godt kunne lide den her video, så glem selvfølgelig ikke at smide et stort fedt like på den her video. Kan vi ramme 2.000 likes på den her video? Og hvis det er, I gerne vil op på skærmen, ligesom den her kommentar lige her, så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så takker vi bare herfra, så tusind tak for at du med. Vi ses en anden gang i YouTube. Hej.